Jeg har om casen De er ikke kvinder, de er ikke mænd, og teksten handler om 3 personer, som alle er født som kvinder, men som ikke føler sig kun som kvinder. De føler sig hverken som kvinder eller mænd, og de identificerer sig alle sammen som genderqueer. Og det har folk omkring dem svært ved at acceptere, fordi det ligger langt fra deres egen opfattelse af køn, som typisk er den stereotype opfattelse af køn. Min problemformulering er, at køn er både noget biologisk og en samfundskonstruktion, men hvad så, når man ikke føler sig som sit biologiske køn, og ikke passer ind i den samfundskonstruerede kasse, som man bliver sat i? Og så vil jeg lige redegøre for det biologiske køn først, og så derefter det socialt konstruerede køn. I biologiens verden, så bestemmer man kønnet ud fra kønsorganerne. Det ligger i vores gener, om man biologisk set er en kvinde eller mand. Allerede ved befrugtningen får man enten 2 X-kromosomer, som er en kvinde, eller et X-kromosom og et Y-kromosom, som er en mand. Det er noget, man fysisk kan måle, og derfor er det for mange den mest troværdige måde at bestemme køn på. Og Simon Baron Cohen, han har baseret sin teori på fostervandsprøver. Han har målt testosteronniveauet i fostervandet og sammenlignet det med, hvor mange mandlige egenskaber barnet får. Og fordi drenge er udsat for mere testosteron end piger, har drenge derfor mange flere mandlige egenskaber. Og de piger, der er udsat for meget testosteron i fostervandet, har også flere mandlige egenskaber, end de piger, der har haft et lavt testosteronniveau i fostervandet. Også man kan jo heller ikke se bort fra evolutionen, som har gjort, at mænd og kvinders kroppe er forskellige. Mænd skulle være stærke og jage for at skaffe mad, og kvinder skulle føde børn og passe på dem. Og så det socialt konstruerede køn. Den måde man forstår det socialt konstruerede køn på, er at kønnen generelt set er ens, men at ens miljø og opvækst har været med til at forme ens køn. Samfundet har en stor betydning i ens adfærd. Det siger, at man skal være på en bestemt måde, når man er født som pige, og på en anden måde, når man er født som en dreng. Man bliver belønnet eller rost, når man opfører sig særlig piget, som for eksempel at tegne eller klædes ud som en prinsesse. Eller hvis man som dreng opfører sig særligt drenget, ved for eksempel at klatre i træer eller lege med biler. Og de postmoderne psykologer mener, at for eksempel mandlige egenskaber afhænger af miljø og opvækst. Og her kan man bruge Albert Bandura's sociale indlæringsteori til at forklare, hvorfor det ikke kun er biologien, der spiller en rolle i køn. Hans teori beviser, at man kan indlære adfærd, og han har lavet forsøg med rotter, hvor de lavede en handling og fik positiv respons, og dermed lærte de at blive ved med at lave den handling. Det er lidt det samme med mennesker på nogle punkter. For eksempel hvis en lille pige sidder og leger med dukker, eller andre pigeting, så får hun positiv respons, og så lærer hun, at det er sådan, hun skal opføre sig og være. Og så har jeg analyseret teksten. Og de 3 kvinder i teksten identificerer sig som genderqueer, og deres køn er non-binært. Det vil sige, at de befinder sig uden for de kønskategorier, der er. Genderqueer er, når man ikke identificerer sig som en mand eller kvinde, men begge to på samme tid, eller ingen af dem. Det er svært for andre, der møder en genderqueer, fordi at de kan ikke forstå, hvad det vil sige. De bliver måske lidt skræmt eller provokeret, fordi man bliver utryg, når man møder noget, man ikke kender og ikke kan forstå. Og så har jeg et citat. Og det er Storm, som er en af de kvinder. Hun bliver irriteret, hvis hendes venner og familie insisterer på at kalde hende for Sarah, som hun hed før, for det betyder noget, at omverdenen respekterer, at han ikke føler sig som en pige. Og det er side 2, linje 34-35. Og det er hårdt at føle sig forkert, og det er endnu hårdere, hvis man har fundet frem til, hvad der gør en glad. For eksempel at blive kaldt både hun og han. Men når ens familie og venner ikke respekterer det, fordi de ikke forstår det, så giver det også et signal om, at man er forkert, fordi man ikke passer ind i deres kognitive skemaer. Der er en forventning til en, og det kaldes en rolleforventning. Og det kan fx være, når man er født som pige, så skal man opføre sig som en pige og kunne lide drenge. Når man ikke kan leve op til de forventninger, folk har til en, så opstår der en konflikt. Det kan være hårdt, når man føler sig anderledes, og det ikke kan forklares og undersøges.
Det kan være svært for en selv, og især for andre, at forholde sig til noget, der ikke kan måles og vejes. Og så har jeg et citat mere. Også på side 2. Side 2, linje 45-46. Jeg har aldrig opfattet mig selv som en pige eller dreng, men bare følt det instinktivt, at jeg ikke hørte til. Ikke passede ind blandt nogle af de andre, siger. Og her kan man så bruge den socialkonstruktivismen til at forklare, hvordan det kan være, at man er anderledes, når det nu ikke kan forklares med biologiske undersøgelser. Socialkonstruktivismen bliver defineret som en retning inden for sociologien, som tager udgangspunkt i tesen om, at virkeligheden er en social konstruktion, hvor især sproget og måden vi taler sammen om verden og tingene er det, som konstruerer virkeligheden. Det vil sige, at det faktisk er os selv, der konstruerer virkeligheden, og derfor kan man selv vælge, hvilket køn man vil identificere sig som, eller vælge, at man ikke har noget køn. Man vælger også selv, hvordan man vil performe sit køn. Man kan som pige vælge at klæde sig neutralt og ikke gå med makeup og smykker. Hvis man ligner en pige, så bliver man også betragtet som en pige, og derfor kan det være en fordel at klæde sig neutralt, fordi så er det lidt nemmere at forholde sig til for andre, fordi så ligner man ikke et bestemt køn. Men altså, sproget er også en begrænsning, når det kommer til køn. Og man har været nødt til at låne ord fra andre sprog. Vi bruger for eksempel hen, som er svensk, fordi vi ikke selv har nogle kønsneutrale ord. Og så har jeg endnu et citat. Citatet er på side 5, linje 31-32. Folk beskriver mig som biseksuel, altså jeg kan lide 2 køn. Det er endnu et ord, der viser, hvor begrænsende sproget er. Og det viser også lidt, at folk putter hende i en anden kasse, som de allerede kender, fordi at de kan ikke proppe hende i en kasse i forhold til hendes køn. Så de putter hende i en anden kasse, som er biseksuel, fordi det er nemmere at forstå for dem, som møder hende. Men seksualitet og køn har jo ikke noget sådan at gøre med hinanden. Men det er fordi, at når man er helt lille, lærer man, at der er drenge og piger. Og når man så som teenager eller voksen møder en person, som ikke er en dreng eller en pige, så kan man ikke forstå det, fordi det passer ikke ind i ens kognitive skema, som man har for køn. Et kognitivt skema er et skema, der kategoriserer forskellige ting, så man bedre kan forstå det. For eksempel hund og kat passer ind i ens skema for dyr. Og når man så støder på noget, som ikke er i ens skema, skal man assimilere sit skema, så den nye viden passer ind. Derfor er der mange, der ikke forstår det. Forstår for eksempel genderqueer, fordi at det simpelthen ikke er i et skema. Og til sidst har jeg lavet en diskussion, hvor man ligesom sætter op, om køn er biologisk, eller om det er socialt konstrueret. Og forskellige forskere og teoretikere mener noget forskelligt. På den ene side har man evolutionspsykologien, som gør rede for, at mænd og kvinders kroppe er forskellige. For mange år siden havde kvinder og mænd meget forskellige opgaver. Kvinderne skulle føde børn og tage sig af dem, og mænd skulle jage for at skaffe mad. Derfor udviklede deres kroppe sig forskelligt, fordi de skulle tilpasse sig det miljø, som de levede i. Kvinder fik større hofter og bryster, som var en fordel, når man skulle føde børn. Mænd fik større muskler, fordi det var praktisk, når man skulle slæbe et tungt dyr hjem til landsbyen. Og der kan man igen snakke om Simon Baron Cohen, og han har baseret sin teori på fostervandsprøver. Han har målt testosteronniveauet i fostervandet og sammenlignet det med, hvor mange mandlige egenskaber barnet fik. Men på den anden side har man også socialkonstruktivismen, men som siger, at vi selv skaber kønnet på den måde, vi omtaler hinanden og os selv. Ens identitet og køn bliver skabt gennem relationer og gennem ens opvækst. Piger bliver opdraget til at være pige, og drenge bliver opdraget til at være drenge. Men teorierne kan selvfølgelig ikke stå alene, fordi man kan ikke sige, at køn kun er biologisk, og heller ikke, at det kun er socialt. Det er en blanding af begge dele, fordi hvis køn kun var biologisk, så vil der ikke være nogen genderqueers, fordi så vil alle folk føle sig som sit biologiske køn.
Og køn kan heller ikke kun være en social konstruktion, fordi så vil der ikke være forskning, der viser noget andet. For eksempel en lille dreng, der fik skåret sin penis af og blev opdraget som en pige. Han følte sig ikke normal og endte med at tage sit eget liv, fordi hans krop og hans hjerne ikke passede sammen.